Velkommen til Skålen Patienter News. Woohoo! Det er første episode. Her til min højre, men jeres venstre side sidder Dominator. Og til min venstre side sidder doktoren. Yes. Og vi er rigtig glade for at være i gang. Det er vi, ja. Og hvorfor er det, vi er det? Fordi vi er Skålen Patienter. Det er vi det, er vi er. højere end nogle andre personer i verden. Det er det, vi er. Samtidig for at underholde. Ja. Ja, og så peger vi med flere fingre. Ja. Og det kommer sgu til at være en fed udsendelse i dag. Ja. Vi har tre indslag. Indslag, det hedder. Den første, det er en skraldespand. Meget vigtigt. Den anden, det er hvad? Ja, det er en lille privat session mellem dig og Store B på Strøget. Ja, det er det. Der har vi lige optaget en lille sang for jer. Og det sidste, ja, det er faktisk en undercover reportage. med vores reporter. Med vores reporter Ian. Ja. Og han er undercover hos Ruth Evers, er det ikke det, hun hedder? Ruth Evers, det skal nok passe, jo. Ja, Ruth Evers badehuset. Det bliver spændende, kan jeg sige dig. Og skal vi lige tage første Synes jeg, vi skal gøre. Ja, er skraldespanden. Skraldespanden, den ryger kraftedeme. Den er også træt af livet. Det var fandme spændende, det var det. Ja, med hvordan skraldespanden bare ryger. Og det var faktisk, Fuldstændig træt af livet, lige pludselig. så ryger den bare. Og det var faktisk også reporter Ian, der optaget det indslag. Var det det? Ja. Okay. Og Nu får vi gæster i nu studiet. får vi gæster. Sådan er det, når man De optager. larmer lidt meget. Sådan er det. Jeg tager mig lige en bid med. Og der passer godt til en musiksang. De bitches, og nu kommer der faktisk flere. Det er fandme spændende. Men skraldespanden. Reporteren Ian, han er sgu gang med sygt shit der. Og man skal huske at kigge op i kameraet og ikke ned på skærmen, fordi så går det galt. Ja, Men, det er lidt dårligt. ja. Men skal vi ikke bare tage live session med Store B? Lad os gøre det jo. Store B og doktoren, og den hedder En Spiller i dag. En spiller i dag. Jeg tog mig en spiller i dag. Og det vagte velbehag. Og det er planer om at gøre mere i dag. Fordi det vækker velbehag. Ja, Så er vi tilbage. så er vi tilbage. Og jeg tog nemlig mig en spiller, mens vi så klippet, og det vagte velbehag, ikke? Og det tog mig omkring et sekund at finde på den sang. Det gjorde det. Det tog sgu ikke særlig lang Det tid. var hovedsageligt en provokation. Det var et kraftigt. Det var det ikke, nej. Nej, Nej, det er også det, jeg siger. Altså, det var som om Gud talte til mig, ikke? Gud talte til mig, og så hørte så bare en spiller i dag, ikke? Ja, Den var der så bare. Den sad der bare. en spiller i dag. Nej, I skal ikke høre mere. I skal vente til albummet. Det skal Ja, jeg ikke. det kan være, den kommer derpå. Gør den. Eller DVD'en. Nej, ja, DVD'en, det er jo populært, sådan noget der med at smide shows ud på Præcis. Ja. Jeg overvejede det lidt. Okay. Ja. Fejl. Så. Ja. Men Men ja, skal vi ikke bare skifte over til den sidste indslag? Vores reporter. vores supporter, Ian, beware. Det bliver scary som kines. Nej, det var måske lidt racistisk med kineseren. Men det er doktoren. Han har lov til det. Men kineser bag en bil, ikke? Bag ret. De er farlige. Hej, ja, det er Ian, undercover-reporteren hos faderhuset. Mor og far, hvis jeg overlever det her, så, eller hvis jeg ikke overlever det, hedder det,
Jeg elsker jer sgu. Scary shit. Det var sgu scary shit, det der. Altså, det er Ian, ikke? Alt det, han er igennem derinde. Det Det er fandme syge ting, de laver. er fandme syge ting. Altså, det der med... Altså, Ja. vi må håbe, han overlever. Ja. Men skal vi ikke sige, at det er... Skal vi bede for ham, og så runde af, og så... Vi runder af og beder for Ian. Det var alt for denne her gang. Fra Dominator og Doktoren. Håber, I vækker velbehag med jeres lille... Nej, spøj til siden. Det er de bareste. Nej, men ses derude.